For pokker! Jeg nåede ikke ekspresstoget. Nå, men så er jeg bare nødt til at tage med bumletoget. Jeg har ham! Jeg har ham! Han har ham! Han har ham! Han har ham! Han har ham! Og jeg har noget til dig! Ja, okay. Wow! Ja, okay. Hvad i alverden laver I her? Hvor er du glad for, at vi fandt dig. Bekymret for dig, Martin. Tag det roligt. Jeg har det fint. Jeg har det fint. Se på mig. Jeg har det fint. Du har det fint. Han har det fint. Det er herligt. Hey, hørte I det? Martin har det fint. Det er godt at høre, for jeg spekulerede på... Hvordan kunne du gøre det imod os, Martin? Jeg troede, vi var dine venner. Hvorfor flipper du ud? Jeg vil være kommet tilbage i morgen. Det gør du aldrig nogensinde igen. Hører du, hvad jeg siger? Hører du, hvad han siger? Venner, tiden løber fra os. Madman, du har ødelagt deres uge. Aldrig gøre igen. Det må du aldrig gøre igen. Kom her, Vi er blevet stukket, drenge.